S-Mark vækster, og derfor har vi brug for dig. Du har nu chancen for at blive en del af et fantastisk, forskelligartet kollegateam, hvor vi er gode til at hjælpe hinanden og har mange forskellige arbejdsopgaver. Skal du være med? Det kan sagtens være dig, vi leder efter. Og hey, vi har også frokostordning og mange andre personalegoder. Skal du være med på holdet? Jeg tror, det er dig, vi har brug for. Og fik jeg sagt, det er hammer sjovt at arbejde ved S-Mark.